Hej, jeg hedder Jesper. Jeg arbejder for Nemo.dk. I dag vil jeg fortælle lidt om den her kondenstørretumbler fra Bosch. Den hedder WTW86582SN. Den tager op til 7 kg tøj, og det er en varmepumpetumbler. Det vil sige, at den genbruger den varme, den har lavet, og derfor kan den opnå meget, meget lavt energiforbrug, som er energi A minus 50%. Hvilket vil sige, at den faktisk er 50% bedre end det, der skal til for at få dem opgivet som A. Hvis vi ser her, så har vi betjeningen heroppe, hvor der er mulighed for at vælge de selvfølgelig gængse programmer. Stryglet, ekstratørt, skabstørt osv. Og den har en fugtføler, som egentlig bare går ind og registrerer sig, når den har opnået den restfugtighed, der skal være for det pågældende program, så stopper den. Der er også mulighed for uldtørring med kurv. Den vil jeg lige komme nærmere ind på kurven der. Og vi har et LCD-display heroppe, hvor man selvfølgelig kan se, hvilke programmer man har valgt, lave nogle forskellige tilvalg, og der er mulighed for forskudt starttid. Herover der sidder kondensbeholderen, som skal tømmes, når den er fuld. Og det kan man sådan set ikke komme udenom, fordi man kan ikke lede vandet ud af maskinen, fordi den simpelthen bruger vandet til at rense kondensatoren, så den er ren, og dermed kan holde det lave energiforbrug, den har hele tiden. Så prøver jeg at åbne gang her. Se, at den har en god stor lugeåbning herinde, og der er lys i tromlen også. Herinde sidder uldkurven, jeg nævnte før, hvor man simpelthen kan lige vikle en sweater eller noget rundt om den her, og så tørre det ind i maskinen. Der er også mulighed for eventuelt bare at stille et par sko eller noget i den her, og tørre det ind i den, uden at det ligger banker rundt ind i maskinen. Så en super, super fin tørretumbler, og en rigtig populær model, selvfølgelig på grund af det meget, meget lave energiforbrug. Også på grund af, at det er en model, der ligger til en fornuftig pris. En vare, vi altid er på vores eget lager og har prisgaranti på. Så skulle du have fundet en bil et andet sted, så er du velkommen til at kontakte os, så matcher vi prisen på den.